Vores fødevareproduktion genererer store mængder af restprodukter. Og selvom det godt kunne se sådan ud, er her ikke tale om affald. For med den rette teknologi kan denne let tilgængelige ressource omdannes til værdifuld biogas. Opførelsen af et nyt biogasanlæg går ind i sidste fase. Et nøje struktureret planlægningsarbejde er gennemført og blevet til virkelighed. Og det er ingen tilfældighed, at anlægget er opført af Exergi. For virksomheden er en af verdens førende leverandører af biogasteknologi, fra idé til færdigt anlæg. Exergis hovedkontor er placeret i den nordjyske by Støvring og har afdelinger i Storbritannien og Frankrig. Siden grundlæggelsen i 1985 har virksomheden opført mere end 120 højtydende energianlæg i Europa og USA. Men det er ikke alene antallet af anlæg, der har været drivkraften i væksten. Biomassen udnyttes optimalt i vores anlæg, og vi faktisk er i stand til at give en garanti til vores kunder på biogasproduktionen. Exergi har opført verdens største forsøgsanlæg af sin art for Aarhus Universitet. Her forsker virksomhedens egen procesudviklingsafdeling i at kunne udnytte biomasse optimalt. The research activities taking place here are a key factor in developing new concepts and thereby opening for new markets for the biogas technology. Fortsat teknologisk udvikling er en helt naturlig del af Exergis forretningsstrategi. If the biogas sector is to make a substantial contribution to the global energy supply, then it takes methods for pretreatment of the difficult biomasses. Den værdifulde forskning i udviklingsafdelingen integreres løbende i virksomhedens anlægsdesign. Det komplette anlæg opbygges af gennemprøvede moduler. Det hele udarbejdes i størrelsesforholdet 1:1 på computeren, så detaljeringsgraden er stor. Vores design er hovedsageligt baseret på 3D-modeller, og det gør, at vores opførselstid den bliver minimeret, og det endelige resultat det bliver optimeret med hensyn til funktionalitet, logistik og vedligeholdelse. Ud fra analyse af biomasse og anlæggets design, garanterer Exergi for ydelsen på det kommende biogasanlæg. Det sikrer, at anlægget kan finansieres, og at investor opnår den forventede forrentning af sin investering. Det grundige forarbejde med anlægsdesignet danner en vigtig ramme for udførelsen på byggepladsen. Fra første spadestik og frem til anlægget tages i brug, styrer et professionelt team fra Exergi hele byggeprojektet i tæt kontakt med kunden. Det modulopbyggede design gør byggefasen effektiv og er en stor økonomisk gevinst. De fleste af Exergis biogasanlæg er designet og bygget til at omsætte forskellige typer biomasse. Det gør anlæggene fleksible. Virksomheden har udviklet og patenteret egne forbehandlingsteknologier, der giver adgang til vanskelige typer biomasse, som indeholder stort gaspotentiale. En hygiejnisering af biomassen gør det muligt at anvende det afgassede restprodukt, og effektive biofiltre minimerer lugtgener i omgivelserne. Udnyttelsen af biomasse har gennemgået en stor teknologisk udvikling, og biogas har i dag en stigende opmærksomhed på energimarkedet. På den baggrund har Exergi opnået en afgørende position.